Hey, Mette. Jeg kan ikke finde den. Kom. Har du set i taskerne? Jeg ved ikke, hvad de sko er. Nu må du finde dem. De skal ligge i en af taskerne, ikke? Jamen, jeg har kigget i den der. Ja. Tag den nu roligt, Michael. Det skal nok være her. Prøv lige at høre. Jeg kan ikke gå ned i de her brune sko. Min far bliver fuldstændig ud, ikke? Nej, Michael, jeg ved det godt. De ligger jo her et eller andet sted. Ja, hvor? Jeg har kigget over det hele, mand. Jeg tror sgu, jeg glemte den, du. Det siger du ikke, det der. Er der med? Okay. Så tager du hjem efter dem. Vi skal ned om 2 timer. Du tager ned, så må du tage bilen og se hjem efter dem. Er der med? Nej, nu holder du fandme op, Michael. Det er du da nødt til! Jeg skal ikke gå ned til min far, mand, i strømpesukker, mand, vel? Du skal tage hjem nu, mand. Han må du kraftedeme holde op med, hvad fanden tror ikke, din mor og far vil tænke, mand. Jeg ved ikke, hvad der kan, hvad der ikke kan, men hvad der være? Jeg går ikke til fest med de her sko. Og er fuldstændig sindssyg, mand. Hvad med, at du pakker dine egne ting, hva'? Ved du hvad, jeg har pakket til dig, jeg har pakket til mig, jeg har pakket til ungerne. Og så vil du have, alt skal bare ligge fuldstændig timersrettet. Hvis du er så fuldstændig utilfreds altid, så gå ind og tag din kuffert og pak dit lort selv! Nu skal jeg kraftedeme sige dig noget, du! Det er dig, der pakker det her tøj! Og det er det med eneste gang! Nu har du bare og find ud af, hvad helvede de sko er! Jeg er pisse ligeglad